Emnet for den her forelæsning har jeg kaldt for involverende ledelse. Jeg kan godt tænke mig at komme lidt ind på, hvad er det for noget? Hvorfor skulle man som leder involvere sine medarbejdere overhovedet? Og hvis man gør det, hvordan virker det så? Hvad skal der til for, at det rent faktisk fungerer? Først og fremmest, så skal det måske lige præciseres, at involvering i den her sammenhæng det handler om, at medarbejdere og ledere er fælles om øh, at dele indflydelsen øh, og fælles om at varetage ledelsens funktioner og opgaver i arbejdet og i organisationen. Øh, og, og kan man så komme lidt nærmere ind på, hvad er det for noget? Jo, altså, involvering omfatter egentlig utrolig mange forskellige former for praksis. Det kan tage form i for eksempel teamorganisering, hvor man kan sige, at involveringen ligger i, at teamet begynder at varetage nogle af de opgaver, som der før måske har været en leder, som har instrueret teamet i at øh, øh, udføre. Det kunne også være, at det var det, vi kalder på individniveau, hvor lederen delegerer noget indflydelse, noget ansvar til den enkelte medarbejder og siger, jamen her, inden for det her, kan du øh, beslutte, jeg har tillid til dig, til at øh, du har kompetencen, og du kender situationen, så du træffer beslutningen. Øh, det her kan jo også foregå på forskellige områder. Og øh, øh, et område kunne jo simpelthen være på en øh, organisations allerøverste niveau, helt oppe i bestyrelsen, hvor man kan sige, der er ofte i øh, visse typer af virksomheder sidder medarbejderrepræsentanter i bestyrelsen. Og øh, det kan jo være en måde at involvere medarbejdernes øh, syn på nogle øh, strategiske ting. Det kunne også være, at involveringen galt udførelsen af den enkelte medarbejders arbejde. Og øh, det er jo et ganske andet område, hvor man kan sige, at øh, medarbejderens dagligdag øh, og kompetencer jo i høj grad, Øh, kan, kan genfindes. En anden øh, øh, central dimension i forhold til involvering, det er intensiteten af involveringen. Involvering kan jo både være, at man øh, øh, så at sige er med, mens øh, beslutningerne tages, øh, og på den måde kan man sige, jamen du er til stede, du var faktisk involveret i processen. Men der er jo ikke Særlig stor intensitet i at være med, uden at have den helt store indflydelse. Hvis indflydelsen er større, siger vi, at intensiteten også er større. Det spiller en enormt stor psykologisk rolle, hvorvidt man har tilstrækkelig indflydelse på beslutningerne, eller man ikke har. Når vi nu står her og forelæser om en bestemt måde at gøre tingene på, så er det selvfølgelig centralt at spørge sig selv hvorfor skulle man involvere? Er det ikke meget smartere, at lederne leder og arbejderne arbejder, som det hed øh, en gang? Øh, I midlertid er der øh, en række forskellige tanker eller logikker omkring, hvorfor øh, det kan være en fordel både for ledere og for medarbejdere at involvere øh, sig i hinandens øh, eller i, i processer, hvor man øh, går sammen om at finde øh, fælles løsninger. I forhold til, øh, til mennesket, så betyder det at have indflydelse på sit eget miljø, på sine egne omgivelser, at man kan få dækket et behov for at være herre i egen hus, så at sige behov for autonomi, og også behov for at opleve, at man kompetent kan gøre en forskel. Øh, man kan sige, at når man involveres med tilstrækkelig indflydelse, så får man handlerum til at gøre det, man er bedst til. Det har selvfølgelig betydning for en række psykologiske øh, vigtige variable, blandt andet selvtillid. Man oplever lige pludselig, jamen hov, nu kan jeg gennemføre noget, jeg er noget, jeg kan noget, og det er psykologisk set utrolig betydningsfuldt og meningsfuldt. Samtidig så står vi også i en situation, hvor man som involveret jo i højere grad vil opleve muligheden og succesen med at tage et initiativ og tænke selvstændigt. Det kan også føre til, at man kaster sig mere ud i en eksperimenterende, en leg med tanker, idéer og handlinger, og det kan have et potentiale i forhold til kreativitet. Så det er jo alle sammen både nogle ord, som de fleste vil være interesserede i i forhold til sin organisation, sine medarbejdere, eller som medarbejder nogle tilstande, som kan antages at være attraktive. Men spørgsmålet er jo selvfølgelig også, er der nogen penge i det, som man vil sige, der hvor jeg oprindeligt stammer fra? Og det kunne da godt være, i forhold til hvordan man præsterer på sit arbejde, så kan involvering netop være det grobund for, at man kan udfolde sine kompetencer. Når man får plads, når man får indflydelse til at træffe nogle beslutninger, så kan man lægge den viden, man har, de kompetencer, de færdigheder, man måtte have, de præferencer, de mål og motiver, som man værdsætter, det kan man lægge i arbejdet, i processen, i involveringen. Det betyder jo også, at når man går flere sammen og skal træffe nogle fælles beslutninger, så kan det jo altså være, at man hører noget, som man ikke lige havde hørt før, men som viser sig at være ganske nyttigt og ganske rigtigt deling af viden øh, vil også være en mulighed, når man øh, i fællesskab er involveret i beslutningerne. Alt i alt vil de her ting jo alt andet lige også kunne føre til bedre beslutninger, fordi man vil kunne tage højde for øh, nogle interesser eller noget viden, nogle perspektiver, som man ellers ikke vil have fået øh, inkluderet i sin øh, beslutning. Det giver også en større motivation. Øh, så og motivation er jo, er, jo, er jo centralt i forhold til også, hvad er det, vi øh, lægger i vores arbejde. Så der kunne være nogle potentialer i forhold til præstationen også. Øhm, og så kan man så endelig sige, hvad så med organisationen nu? Er det godt nok med mennesket, det er godt nok med arbejdet, men kunne der være nogle organisatoriske potentialer i det her også? Og øh, ja, det kunne der, min sandten, også. Det at blive involvering hænger de fleste steder sammen med et øget engagement og en øget ansvarstagning i forhold til de problemer, der måtte være i organisationen og i forhold til selve arbejdet. Det styrker også tilknytningen til arbejdet. Og man kan sige selvfølgelig i de her lavkonjunkturtider, at der er masser af folk på arbejdsmarkedet, men det koster at lære nye arbejdere op, eller nye medarbejdere skulle man måske nærmere sige. Og øh, øh, hvis, øh, hvis medarbejdere forlader en, også i højkonjunkturtider, så står man altså mindre stærk, øh, end man ellers ville have gjort. Og involveringen kan netop være med til, at øh, medarbejderens valg det bliver at forblive i den her organisation. Samtidig så giver det en fleksibilitet og en tilpasning, fordi alle byråkratiske øh, processer, så at sige, bypasses. Øh, den, der står med problemet, kan tage beslutningen. Og øh, det lyder jo alt sammen utrolig godt og utrolig besnærende, men det har vist sig empirisk set, forskningen på forskellige måder og, og fra forskellige lande viser, at det her er altså ikke bare lige, og det er ikke noget universalt middel. Øh, der er nogle betingelser, der skal opfyldes, før det her det kan fungere. Øh, man kan opliste rigtig, rigtig mange betingelser for, at det skal fungere, men øh, her... Vi fokuserer på øh, nogle ting som indflydelse, kompetencer og måske øh, centralt og måske et nyt forskningstema. Hvad ønsker folk overhovedet at få indflydelse på? Øhm. Men lad os prøve at starte lidt med indflydelsen. Indflydelse det kan jo være rigtig mange ting. Det kan defineres på mange måder. Nogle har snakket om, at det at få fundet information, det kan give folk øh, mulighed for at handle på forskellige vis, og det kan der ligge en eller anden grad af indflydelse i, men som nogen måske også vil sige, det er jo altså ikke den store indflydelse, der ligger i at få at vide, hvor skabet skal stå. Så kan man høre folk, og det bruger man rigt, rigtig mange steder at have nogle høringsrunder. Det er nok meget centralt for, at man kan give høringen en grad af indflydelse, at man ikke blot har høring, men man også har lytning fra ledelsens side. De processer, hvor man inviterer folk til en høring, måske skriftligt, måske mundtligt, og så beslutter man i virkeligheden det, som man egentlig selv hele tiden har synes, har været rigtigt, uden egentlig at tage øh, eventuelle argumenter, indsigter osv. i betragtning. Det efterlader altså medarbejderen i en situation, hvor der ikke er meget indflydelse. Medbestemmelsessystemer det handler om, hvorvidt man stemmer. Og så kan man jo sige, at vi så er ude i et flertalstyreni, og hvad så med mindretallet? Og til det der har vi selvfølgelig en mulighed for en veto. Men der kan man selvfølgelig sige, at selv det her er ikke uproblematisk, fordi øh, øh, betyder det så, at de få skal bestemme over de, de mange? Og øh, der kan være en vis konservatisme indbygget i vetoretten. Øh, det er aldrig til at få noget igennem, fordi der er altid nogen, øh, der ikke vil være med. Så kan man overføre 100% selvbestemmelse til øh, forskellige parter. og øh, der skal man jo så overveje, jamen kunne der være nogen, som, som egentlig havde nogle aktier i det her, som havde nogle indsigter, som havde noget viden, øh, så, så det faktisk kunne være smart nok at få dem involveret også, øh, og dermed tage en lille smule af selvbestemmelsen og dele indflydelsen endnu mere ud. Så man kan sige, at indflydelse det lyder intuitivt meget rigtigt, men i praksis er det ikke helt så enkelt. Øh, man kan måske som tomfingeregel sige, Jamen, indflydelsen skal være tilstrækkelig til, at man kan anvende øh, de kompetencer, der måtte være i gruppen eller i organisationen, således også, at øh, man kan nå de mål og motiver, forskellige parter og man i fællesskab måtte have. Det er centralt, at det også er en autentisk indflydelse, og der er vi måske lidt tilbage til spørgsmålet om, øh, jamen, er det her høring uden lytning, eller er det høring med lytning? Øh, for det er helt centralt at medarbejderne netop oplever øh, indflydelsen ikke blot i ord, men også i handling. Øh, nogen har sagt, at det med indflydelse, det virker jo i virkeligheden ved, at medarbejderen har en følelse af indflydelse, så den følelse vil vi så give dem, og så vil vi ellers sørge for, at øh, reelt set, der er det også ledere, der sidder på magten alligevel. Det lyder selvfølgelig også meget logisk, men problemet er, at medarbejderne er mere snu end som så, som regel i hvert fald og de finder ud af det. De løfter, der er blevet afgivet om indflydelse, viste sig ikke at holde. Vi har spildt vores tid, vi har spildt vores kræfter, vi har spildt vores engagement, vi har holdt for nar. Det øh, kommer nogle meget voldsomme, negative følelser og øh, nogle meget dårlige relationer mellem medarbejdere og ledere, og på lang sigt kan den her løsning på ingen måde anbefales. Og så har vi slet ikke snakket om det moralske aspekt i det. Derimod kan man sige, at det er vigtigt, at man indgår en psykologisk kontrakt, altså en øh, gensidig forståelse af, jamen hvad er det, der skal til at ske, hvor meget indflydelse har du, hvor meget indflydelse har jeg, hvad er spillereglerne for det her, og er vi enige om det, så gør vi det. Så er der ikke nogen, der føler sig forlet, snydt eller øh, andet i den proces. I forhold til, øh, til funktionen og succes med at involvere, så øh, har nogen snakket om øh, det, man kan kalde for en kompetencespiral. Netop, at det dur jo ikke at involvere nogen, der på forhånd ikke har nogle kompetencer inden for det område, man beslutter øh, inden for. Og øh, så man kan sige, involvering og kompetenceudvikling går hånd i hånd. Og det gør det på flere måder, fordi har vi så kompetente medarbejdere, så øh, får de jo altså, som tidligere nævnt, en højere grad af frihed til faktisk at bruge deres kompetencer. Og hvad sker der så, når de bruger deres kompetencer på den her fri måde? Ja, der sker jo også det, at de måske udvikler nogle kompetencer, de danner sig nogle erfaringer. Går de sammen med andre, der også er kompetente, måske inden for et beslægtet, men ikke identisk område som en selv, jamen øh, så lærer man også af det. Så på den måde kan man sige, at det er en spiral. Mekanisme, hvor kompetencen er forudsætning, men det er sandelig også en konsekvens af involveringsprocessen. Øhm, når man oplever den her frihed øh, til at bruge sine kompetencer til at gøre en forskel, så oplever man også en utrolig øh, motivation og et engagement i det område, man, øh, man, man øh, involveres i. Så man kan sige, at kompetencespiralen. Er, er, er central både i forhold til anvendelse men også den motivation og det engagement, øh, som også er, er eftertragtet i forhold til involvering. Øh, der er et central betingelse også. En central betingelse er, at medarbejderne nu også ønsker det her. For det hjælper jo ikke noget, at man som leder lægger op til en stor involvering, dels af indflydelse. Delegering af ledelsesopgaver, hvis medarbejderen siger nej. Skal vi nu til det igen? Det ønsker jeg ikke. Og spørgsmålet er jo så meget centralt og noget af det nyere forskning, som jeg selv har, har, har været med til at lede af professor hans Jeppe Jeppesen og sammen med Mark Schäflin fra Ulster University. Hvad ønsker medarbejderne egentlig? Og i fire forskellige danske virksomheder fandt vi ud af, at der, hvor medarbejderen ønskede øh, i højst grad, at det var dem selv eller de nærmeste kollegaer, der skulle øh, have den, den største indflydelse, det var på det operationelle. Det operationelle det handler om arbejdes udførelse og arbejdes tilrettelæggelse, altså det, der er tæt på den enkelte medarbejder. Når det handler om det taktiske, det vil arbejdsmiljø, det vil være sig personalepolitik, så vil man egentlig også godt involveres, bare ikke direkte i, i så høj grad selv. Øh, det måtte kollegaerne godt tage sig af, gerne ens medarbejderrepræsentanter og også gerne i nogle af de forer for involvering, der allerede er etableret, såsom samarbejdsudvalg og sikkerhedsudvalg. Så der ønskede man det altså på en lidt anden måde end den direkte indflydelse. På det strategiske område, finansiering, økonomi, strategi og planer for hele virksomheden, hvordan skal virksomheden her udvikle sig? Der sagde et meget stort flertal af medarbejderne, jamen det vil vi da egentlig gerne overlade til ledelsen. Det vil vi ikke have den største indflydelse på, og måske handler det om, at man tænker, her har jeg jo ikke den største kompetence, men jeg har tillid til mine ledere, øh, til at de har kompetencerne til det her. Så det overlader jeg med stor fornøjelse til dem. Som en administrerende direktør sagde til mig, det var da egentlig lidt ærgerligt, fordi han troede da egentlig medarbejderne ville kunne spille en enorm stor rolle, øh, hvis de blev involveret her. Men den proces er måske på lidt længere sigt, kan man sige. Spørgsmålet er jo så også, hvis man nu giver medarbejderne ledelsens opgaver, ledelsens rolle traditionelt set, og også ledelsens indflydelse, skal lederen så tage på fisketur med mobilen åben? Eller er der en rolle til lederen? Ja, lige præcis det spørgsmål er der flere forskellige, der har stillet sig selv. Og der er måske forskellige øh, idealtyper eller metaforer for, hvad er leders rolle i den her, fordi ledelsen er der i den grad stadigvæk brug for, det er bare en anden rolle. Øh, præsidentmetaforen handler om, at øh, parlamentet, så at sige, det vil sige medarbejdere og ledelse i fællesskab, træffer beslutningerne og former indholdet i en, øh, en given beslutning. Men præsidenten det er altså den, der så udøver og håndhæver de fælles beslutninger, der er truffet. Det er jo en mulighed. Lederen adskiller sig fra medarbejderen ved, at lederen skal varetage helhedens perspektiv, hvor medarbejderen, den enkelte medarbejder varetager delens perspektiv, nemlig mit arbejde. Og derfor kan man sige, at det er centralt, at lederen ikke overgiver al indflydelse, men derimod deler indflydelsen med medarbejderne. fordi lederen skal være repræsentant for helheden. Man kan måske sige, at det er strategien. Det er den, der sikrer de store linjer, det store fællesskab. En tredje form kunne være det, man kan kalde for en proces- og rammesætter. I involveringssituationer er det jo centralt, at der er en struktur og en styring på selve processen, således at det ikke bliver et en rundkredsbasisk demokrati, der kan tage flere dage, fordi det er der altså ikke tid og ressourcer til. Det kræver faktisk noget af lederen at kunne være den, der rammesætter og processstyrer på en måde sådan, at indflydelsen deles og de bedste beslutninger bliver truffet. Den sidste har jeg lidt kaldt for en spørgehjørn. Det er også det, man måske kan med lidt pæne over i hvert fald kalde for en coach. Nemlig som en, der spørger og ikke kommer med svarene. På den måde kan man også sige, at øh, nede i detaljen er lederen den, der rammesætter, den, der tager initiativ, den, der sætter i gang og stiller spørgsmålene og øh, delegerer selve udfyldelsen, øh, udfyldelsen af disse rammer og disse spørgsmål til medarbejderne. For at opsummere, involvering involverende ledelse er at distribuere indflydelse og ledelsesopgaver til medarbejdere. Det har potentialer for menneske, for arbejde og for organisation. Men det fungerer ikke som et universalt middel. Der er nogle betingelser, som handler om indflydelse, kompetencer og ønsker. Og til sidst så kan man måske sige, at ledelsens rolle er som involvator og ikke som diktator.